Hej Brian. Når du skal uploade billeder, så går du ind på hjemmesiden, og så har du fået sådan et blåt ikon her. Trykker på det, og så kommer der herhenne, skal du ind. Du har fået sådan et ikon, der hedder hjemmeside. Den her, der går du så hen i galleri. Så trykker du simpelthen på den, der hedder skydedag. Så lægger du nogle billeder op i forvejen, så siger du upload billeder, og så henter du den, enten hvis du har direkte adgang på telefonen, eller hvad det nu er. Det kan du også gøre for direkte på din telefon, så trykker du bare åbn, og så ryger billederne simpelthen ind på hjemmesiden på den måde. Så sådan gør du. Det var det hele. Hej.